Er det ikke din kop te? Ja. Jo, han er altid venlig. Han er altid venlig. Når Han har nogle gange, ja, han har henvendt sig til mig med noget med de der breve, og omtaler også Karin Michaelis i analyse. Ja. Og takker en for det og sådan. Altså, det er man jo glad for. Når nogen gider takke. Jeg har haft hans søn som studerende. Hun er jo fra Tyskland. Ikke? Jo, hun er kendt i Tyskland og Italien. Hun har stor succes stadigvæk som børnebogsforfatter i Italien. Der sidder 2 forskere nu, der undersøger, hvordan hun blev modtaget, hendes Pippi-bøger blev modtaget i Italien. Det er ikke sjovt. Der er 2, der skriver PhD-afhandling. En her i Danmark og en i Italien. Grænse for, hvor langt man kan gå. Hvad man kan bruge sin tid på. Jeg tror, I skal begynde. Vi skal mangle en stol, i hvert fald skal vi tage. Jamen, jeg har stol her.